Albert Einstein modtog engang et brev fra 2 nye medarbejdere ved et universitet i Amerika. De 2 nye medarbejdere skrev i brevet til Einstein, at uran i fremtiden vil blive en af de kraftigste energikilder. Albert Einstein modtog dette brev i år 1939. Dengang var det Roosevelt, der var præsident i Amerika. Derfor følte Albert Einstein, at han blev nødt til at underrette ham. I løbet af de sidste 4 måneder er der blevet lavet et fremragende stykke arbejde i Frankrig. De har fået oprettet en kædereaktion med en masse uran. Når det får store mængder strøm, kan det blive genereret. Det nye fænomen, som kommer ud af denne her kæmpe reaktion, kan blive så kraftig, at den kan lave enorme bomber, heriblandt en atombombe. Så hvis USA vil påbegynde produktionen af atombomber og andre farlige våben, så skal de bruge en hel masse uran. Der er ikke særlig meget uran i USA, men der er til gengæld en del i Canada og i det gamle Tjekkoslovakiet. Men det bedste sted at udgrave det er dog i Belgien. Einstein skriver, at denne her situation og det her brev er meget hemmeligt, og derfor bør Roosevelt oprette en aftale med en fysiker i USA, som arbejder med kædereaktioner. En som han har tillid til, og en som kan gennemføre denne opgave uofficielt. Hans opgave kommer blandt andet til at være at holde kontakt med ministeriet og holde dem orienteret med den videre udvikling, så de kan finde en løsning på, at USA kan få en masse uran. Opgave nummer 2 vil være at fremskyde arbejdet, som i øjeblikket skal gennemføres inden for budgettet. Det er uofficielt, og derfor kan de ikke bare svine om sig med penge. Han kan fx spørge om hjælp hos private og bekendte venner eller laboratorier, som har det nødvendige udstyr. Grunden til, at denne her opgave skal skrides så hurtigt frem, er fordi, at Tyskland har stoppet salget af uran fra tjekkoslovakiske miner. Sådan en tidlig aktion kan måske skyldes, at den tyske understatssekretærs søn, von Weizsäcker, er tilknyttet til Kaiser Wilhelms Institut i Berlin, hvor nogle af de amerikanske arbejde af uran foregår. Derfor har han måske fået mistanke og er begyndt at arbejde selv.